Hvad sidder den person, den bil, der laver? Altså, sådan helt seriøst. Jeg sidder her og blinker alt, hvad jeg kan. Jeg kan ikke blinke mere, mand. Idiot. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Brian. Og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Det er onsdag, og i går aftes, der fik jeg en meget kedelig trælsbesked. Ybelfyrsten. Noget af det, som jeg hader allermest, det skal vi overgøre i dag. Hvis du har været med på kanalen et stykke tid, så ved du godt, hvad det er. Hvis du ikke har været det, så ved du ikke, hvad det er. Men så kan jeg lige fortælle dig det jo. Det er at gøre rent. Og det vil sige, at jeg skal jo gøre rent i andre folks busser. Noget, som jeg ikke har været med til at svine til. Noget, som jeg ikke har haft noget med at gøre. Men vi skal åbenbart også ud og hente nogle køretøjer. Og i det her tilfælde, så skriver Überfyrsten så til mig. Brian, vi, i morgen efter Skørping, så skal du lige... Jeg kan lige læse den op i stedet for, at sidde og synes, at jeg kan huske den, men jeg kan ikke memorere den. Når du er færdig i Skørping i morgen tidlig, så kom lige i garage. Jamen, det skal jeg nok. Vi skal hente nogle biler. Det er kraftedeme ikke biler, det er busser. Jeg har taget buskørekort. Jeg siger det hver gang. Pistræt af det. Og noget rengøring. Så det er bare træls. Ja tak, skriver jeg så. Jeg har egentlig ikke svaret ham nu, men det gør jeg så nu. J-A-mellemrum-dak. D-A-K. Ja tak. Så ved han, at jeg har set den, og så har jeg svaret ham, og så er det så fint. Og det vil sige, at der er højst sandsynligt andre for, han ikke skriver en hej, Brian. Han bare skriver en hej. Når du er færdig i Skørpingen, jo, det er nok. Det ved jeg sgu ikke. Det kan også være, at det er bare mig. Det er bare mig. Altid mig. Mig. Og det er ovenikøbet en af de dage, hvor der... Jeg mener, den minder meget om mandag. Så jeg er spændt på at se, om han har lagt vognløb på, eller en lås på mit vognløb. Eller om han et eller andet sted bare har sagt til sig selv, vi tager det, som det kommer. Og hvis vi tager det, som det kommer, så vil det sige, at jeg godt kan finde på at komme noget ind på mit vognløb. Samtidig så har telefonen med at lave beep op, når den ligger ned i min lomme. Og det gør så, at den går ud af det program, som jeg plejer at få mine ture igennem. Og hvis den er ud af programmet, så kan jeg ikke høre det. Det er ikke ligesom Messenger. Det er ikke ligesom Facebook, at der så pling, så kommer sådan en lille rød ikon op, og der kommer en lille Nej, der kommer ikke noget, hvis du ikke har det program åbent. Så det er lidt noget lort, faktisk, for at sige pænt. Så jeg håber lidt, han har lagt, den der skide lås på. Men vi skal over tanken først, før vi gør det. Men nu henter jeg lige mine skolebørn til at starte med, sådan, så vi har gjort det, vi plejer at gøre. Hent skolebørn, tank. Nej, hent skolebørn, og så ses vi efter skolebørnene. Det er sådan, det plejer at være, ja. Og så tanker bagefter. Der kommer et stille og roligt. En ting aus gegangen, ja. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg læser skolebørn af, og er nu på vej over for at tanke. Når jeg har tanket, så er det over på lageret, eller over på værkstedet, eller hvad fanden han kalder det, over på garagen. Ja, garagen. Garageanlægget. Jeg kan ikke forstå, at man kalder det garageanlæg, fordi det har kun en vaskehal, og så sådan et sted, hvor man kan lave busser. Så jeg kan ikke helt forstå, at man kalder det et garageanlæg. Hvis jeg ikke tager fejl, ikke også, så er garageanlæg, der har du et rigtig godt eksempel på det nede på nede i Aarhus. Hvis den ikke blev nedlagt. Fuldstændig smadret, jævn med jorden, lavet til bygninger og anden slags. Men der var noget, der hed Aarhus Sporvejene. Og Aarhus Sporvejene, de havde et garageanlæg. Jeg sværger dig. Det var stort. Og der var nærmest parkeringspladser til alle deres busser. Og det var indvendigt og udvendigt. Kæmpe store haller. Så det var et garageanlæg, der vi nåede. Det er garage, vi har derude. Det er for drenge, der godt kan lide drenge. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej over for at tanke, og så kører vi på anlægget bagefter, eller garagen, eller værkstedet, eller... Så må vi se, hvad Überfyrsten den har til os. Det var noget med noget afhentning af andre køretøjer, og sådan noget rengøring. Vi må se, hvad det er for noget. Så er det 24 liter i dag. 24,97. Faktisk næsten 25 liter. Og så lige 200 herude. Det er bare ikke lige det samme. Det ser bare ikke dog. Der får man godt nok lige lidt mere i tanken, hvis man er større. Og hvis man er tørstig og rå, så tørster jeg ikke. Så er det over på værkstedet. Lad os se, hvad de har at sige derovre. Hvad fanden er der det for noget? Ejeren af det køretøj her har været en meget lille person, tror jeg. Meget lille person. Men prøv lige at se den her, ikke også? Vi har faktisk været inde i sådan et køretøj her før. Hvilket minder mig om... Så hernede, ikke også? Der er sådan en helt grav der, ikke også? Det har jeg ikke på min. Hvilket er mega træls. Er der kommet fjert på ruden igen? Er der kommet fjert på ruden? Jeg ved ikke lige, hvad det er, men det ser altså underligt ud. Det ser mystisk ud. Jeg ved ikke, hvad det er. Vi kører. Men jeg skulle bare op til... Jeg skulle herop for at hente en bus. Og det gør jeg nu. Og så kører vi. Og så fik jeg at vide i dag, at ham, som har kørt den bus, jeg plejer at køre i, han har fået en ny bus.
Og så siger han, den her bus her, den nye type, den er meget, meget sværere at holde nede i brændstofforbrug, end den, han kommer fra. Nu kørte jeg så lige med ham opad her og synes, at han kørte frygteligt. Så kan jeg sgu da godt forstå det. Men jeg ved, at han plejer at køre en 8,5 i den gamle bus. Så ved jeg jo godt, hvor stille man skal køre, for at det kan lade sig gøre. Så jeg undrer mig lidt over hans kørsel her i dag, dengang da vi skulle herop, fordi der var sådan lidt... Det der, det går hjemme stærkt. Vi var to chauffører ud over ham, der førede. Det gik stærkt rundt i svingen der, ikke? Rundkørsler og alt muligt. Og så sad jeg bare og tænkte, vi holder bare fast og siger ikke noget. Og så var bare lige sådan for sjov skyld nødt til at spørge ham ind til, hvordan går det så med brændstof i det nye køretøj? For ligesom at høre, om han forstod en hentydning. Det gjorde han ikke. Det gjorde han sgu ikke. Så det var bare træls. Elle bysse, man. Jeg vil smutte. Jeg vil køre den her til Around Kilde the Festival. 60.070. Faktisk et pænt sjovt kilometertal, det der. Nu skal vi lige se. Skifter den selv omkring 1800? Ja, det gør den. Åh, det er min solbriller, jeg har glemt. Fedt, ja. Kan I se den i? Eller får jeg for meget lys i lampen i masken her? Så jeg er færdig over på værkstedet. Jeg har ikke lavet andet at pusse ruder. Det gjorde jeg så i en 4 busser eller sådan noget andet af de store. Og nu er jeg på vej hjem. Klokken er 11. Og det vil sige, at jeg ikke rigtig fået redigeret noget som helst. Jeg har ikke rigtig fået luft i min hund. Nu er jeg spændt på at se, om min telefon ringer, fordi der er nogen, der mener, at jeg ikke er færdig derovre. Men det mener jeg altså selv. Jeg spurgte, hvor meget skal vi... skal vi pusse vinduet i en anden? Ja, godt. Og det var den sidste, sagde han så. Fint, så er det. Så er der ikke mere at komme efter. Så er jeg smuttet. Jeg giver det ikke blive hængende. Hader værkstedet. Så jeg er på vej hjem og redigere. Hjem og have noget at spise. Og hjem og lufte min buff. Vi ses senere. Jeg har fået en privat rejse ud, som jeg ikke rigtig vidste noget om. Og så tænkte jeg, tager lige kontakt af ham der Øberfyrsten. Så ringer jeg lige til Øberfyrsten, og så siger jeg, Øberfyrst. Er det børnene over i Arden, du gerne vil have i hænderne? Ja, det vil jeg gerne. Godt, jamen så det gør. Godt, hej. Jeg har undkøbet skrevet en sms til ham, men den får han bare ikke lige så hurtigt, eller også så registrerer den ikke lige så hurtigt, eller også så reagerer han ikke lige så hurtigt på hende, så det er lidt noget lort. Det er noget lort. Det burde han måske gøre, men igen, han har så meget andet at se til, så man skal lige efter ham på den konto, det synes jeg ikke. Når jeg har småtingsafdelingen, så kan jeg ringe til ham i stedet for. Men nu er det jo bare sådan, at de kære folk, der er faktisk kun én folk, og den er ikke engang kære. Det er Bossmand. Bossmand siger tit og ofte til os, lad være med at ringe til ham, han bliver så frustreret. Skriv en besked, så svarer han, når han kan. Jo, men det kan jeg sgu ikke rigtig bruge til noget, hvis det er, jeg skal vide det noget før. Vel, det kan du godt se. Så derfor så er det rimelig smart, at jeg lige ringer til ham, også selvom jeg får at vide, det skal jeg ikke gøre. Fordi han reagerer åbenbart ikke på sms, så det er lidt svært at gøre til og fra på. Jeg kører over og henter børnene over i Arden, vognløb 140, og så får jeg dem kørt hjem. Og så er det mine egne skolebørn bagefter. Så ses vi der. Jeg vil bare sige, at jeg er oppe for at hente mine skorpingbørn. Det har jeg faktisk glemt at informere jer om, så det er ikke super godt. Man kan glemme en gang imellem. Hallo Tobias, kom indenfor. Mads, har du vundet i fodbold, eller har du tabt i fodbold? Skort et mål i kamp. Ah, det er godt. Dirty dreng. Nå, men som sagt, jeg vil hente skorpingbørn, så jeg vil smutte igen, og så vil jeg lige koncentrere mig om det. Vi ses igen. Hej så på dig, så. Jeg har fået sat mine skolebørn af. Altså, I så jo selv, jeg samlede op. Hvilket nok ikke er helt lovligt, hun er sådan. Men jeg går ikke ud fra, at have de billede. Jeg slører ham. Jeg er på vej hjem. Jeg skal hjem og redigere. Jeg skal hjem og have noget at spise. Jeg ved ikke, hvad jeg skal spise. Måske rester. Måske er der en eller anden, der ringer og siger, skal du have noget andet? Så siger jeg ja tak til det. Og hvis der ikke ringer en anden og siger, så siger jeg bare ja tak til det alligevel. Og jeg vil gerne lov at sige tak for i dag, og det var en øvedag, og rengøring er en øvedag, og så videre, så videre. Så det har slet ikke været fun, faktisk. Det har faktisk været mega ufun. Så det er ingen saftvand her, dog, jeg kan godt sige det. Jeg vil lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind på den her kanal, også kaldt Den Danske Brumbas. Hvilken er kanalens navn, ikke? Tak for det. Det var sgu en gutter mand, en gutinde og en sød sjæl. Mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbas. Kan du holde dig munden, indtil vi ses igen? Og hold den flyvende.